Jeg skal snakke lidt om eksponentiel vækst. Og eksponentiel vækst, det er givet ved vores formel y er lige med b gange a opløftet i x, hvor y så er den afhængige variabel, og x er den uafhængige variabel. X'et er opløftet som en eksponent, og derved navnet eksponentiel vækst. Så har vi vores konstanter, der er begyndelsesværdien, som vi ganske kort lige kan bevise. Så hernede, begyndelsesværdien vil også sige skæring ved x-aksen, eller y-aksen, eller anden aksen. Og dermed så vil det altså være når, at vores x, den er 0. Så hvis vi indsætter 0 ind på x's plads heroppe, så vil vi få b er lige med a opløftet i 0. Og det giver som bekendt altid 1. Og så får vi altså y er lige med b, og dermed også skæring til vores y-akse. Den anden konstant, det er vores fremskrivningsfaktor. Fremskrivningsfaktoren kan vi også nærmere definere som 1 plus r, hvor r er vores vækstrate. Funktionen har nogle monotoniforhold. Monotoniforhold, det vil sige, at vi skal bestemme intervaller, hvorved at funktionen enten er voksende eller aftagende. Og ved eksponentiel vækst arbejder vi med 3 forskellige intervaller. Vi arbejder med, at a er over 1, a er lige med 1, eller a ligger mellem 0 og 1. Og hvis vi skifter over til GeoGebra, så vil vi kigge lidt nærmere på det. Her har vi så en eksponentiel vækst, der er givet ved formen heroppe. b er lige med a opløftet i x, og vores konstanter har vi så kørt som nogle skydere hen, således at vi kan ændre på den og se, hvad der sker med formen. Vi kan se, at b er skæring med y-aksen, det vil se, at den skifter sig, alt efter hvordan jeg bestemmer den her hen ved skyderen. A er så vores fremskrivningsfaktor, det kan vi se, at hvis a den nu er over 1, som er det første interval, vi arbejder med, som den er nu, så vil den være voksende. Og jo mere over 1 den kommer, jo mere voksende vil den blive. Hvis vi så får den ned mod 1 her, så skal vi se, at den begynder at flade ud. Og ved præcis 1, så vil den ligge vandret, fordi så kan vi jo indsætte 1 på a's plads. Og så vil der stå 1 opløftet i x, og uanset hvilken x-værdi det er, så vil det bare give 1. Altså b er lige med y, eller y er lige med b gange 1, og det er bare b. Og derfor har vi den her. Hvis vi så kører under 1 og ned mod 0, så kan vi se, at den aftager, og jo længere mere mod 0 vi kommer, jo mere vil den aftage. For eksponentiel vækst, der gælder også noget, der hedder en fordoblingskonstant. En fordoblingskonstant, den er hvilken værdi x stiger med, hver gang y bliver fordoblet. Altså, vores fordoblingskonstant t2 kan vi jo så beregne ud ved at sige logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a, eller den naturlige logaritme til 2 divideret med k. Det giver det samme. Omvendt er der også noget, der hedder en halveringskonstant, som er hvilken værdi x stiger med, hver gang y bliver halveret. Så den kalder vi t til en halv, lige med log til en halv, divideret med log a. Så er der også noget, der hedder en topunktsform, ligesom der er ved alle andre væksttyper. Vores topunktsformel, den er givet ved, at vi kan finde a ud fra x2 minus x1 med rod af y2 divideret med 1. x2, det her det er givet ud fra vores 2 punkter, som kaldes x1, og ved vores 2 punkter med koordinaterne x1 og y1, og det andet punkt med koordinaterne x2 og y2. Når vi så har fundet a, så kan vi finde b ved hjælp af ved at sige y divideret med a opløftet i x. Så kan vi dermed beskrive vores funktionsforskrift. Vi kan tage et eksempel, hvor vi har det første punkt her med koordinaterne 1,3 og det andet punkt her med koordinaterne 4,10,13. Altså 2 punkter, det første er 4, det andet er 10,13, vores y-punkt, eller y-koordinat. Så kan vi prøve at indsætte det i vores kendte formel for a heroppe, ind på de rigtige pladser. Og så vil vi så få halvanden ud, som er vores a-værdi. Og hvis vi så indsætter vores a-værdi i vores formel for b hernede, og hvor vi indsætter et tilfældigt punkt x og y-koordinater, jeg har så valgt at tage det for det første punkt her, fordi at det er nogle taler lidt nemmere at arbejde med. 3 divideret med halvanden, opløftet i første, altså bare halvanden, giver 2, som er vores b-værdi. Hvis vi så går tilbage til GeoGebra, kan vi lige prøve at se, om det er rigtigt. Jeg har indtastet punkterne her. Kan vi se, hvis vi zoomer lidt ud her, og kører lidt op, så ligger de der.
Jeg kan så indsætte a til at være 1,5, som vi har regnet ud til, og b til at være 2. Og vi kan se, at grafen rigtig flot skærer igennem vores punkter. Altså så må vores punkter opfylde forskriften for funktionen, og dermed også vores funktionsforskrift er rigtig. Den ender jo så ud med, at y er lige med 2 gange 1,5 opløftet i x. Lineær vækst. Funktionsforskriften for en lineær model er y lige med ax plus b. Der er et underforstået gangetegn mellem a og x. Y er vores afhængige variabel, og x er den uafhængige variabel. A kaldes hældningskoefficienten, og b for begyndelsesværdien. For at forstå betydningen af a og b, vil vi nu vise en graf i GeoGebra. Vi har nu indtegnet en lineær graf i GeoGebra. Vi starter med at kigge på a, vores hældningskoefficient. Hældningskoefficienten skal forstås som så meget vores y-værdi vokser, hver gang vores x-værdi vokser med 1. Hvis hældningskoefficienten er positiv, i dette tilfælde har vi sat den til 1, vil funktionen vokse. Grafen vil derfor starte nede fra venstre og bevæge sig op mod højre. Når vi ændrer vores hældningskoefficient til et negativt tal, vil vi se, at grafen nu vil aftage. Derfor starter grafen oppe fra venstre og bevæger sig ned mod højre. Hvis hældningskoefficienten er lig 0, vil funktionen hverken vokse eller aftage, og grafen vil således være parallel med x-aksen, som det også ses her. B-værdien, også kaldet konstantleddet, er en konstant, der afgør, hvor grafen skærer y-aksen. Hvis b er positiv, finder denne skæring sted over 0-punktet. Vi har valgt en b-værdi på 5, og vi kan derfor se, at grafen skærer y-aksen i punktet 0,5. Værdien til gengæld er negativ, hvis skæringen bliver placeret under 0-punktet. Vi har valgt en b-værdi på minus 5, og derfor ses skæringen med y-aksen i punktet 0,-5. Hvis b er lig med 0, vil grafen skære y-aksen direkte i 0-punktet. Funktionsforskriften vil derfor komme til at hedde y lig med ax, og der vil derfor forekomme ligefrem proportionalitet. Der vækst er det muligt at finde a og b ud fra 2 punkter, og vi bliver derfor introduceret for topunktsformlerne. Den ene lyder a lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Efter man har fundet a-værdien, vil det også være muligt at finde b. Formlen kommer derfor til at lyde b lig med y minus a gange x. Nu vil jeg eftervise disse formler ved hjælp af et eksempel. Vi forestiller os, at den rette linje går gennem punktet P 5,16 og punktet T 3,8. I det vi kender formlen a lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, er det nu muligt at indsætte de kendte værdier. Vi starter med at indsætte P's y-værdi 16, hvorefter vi trækker T's y-værdi 8 fra. Dette divideres med P's x-værdi 5, hvorefter T's x-værdi 3 trækkes fra. Vi kommer nu frem til brøken 8 divideret med 2 og kommer derfor frem til en a-værdi på 4. Nu har vi fundet vores a-værdi, er det muligt at finde b. Det gør vi ved hjælp af den anden topunktsformel, som lyder b lig med y minus a gange x. Vi tager stadigvæk udgangspunkt i punktet P og punktet T, men i dette tilfælde skal vi udelukkende have fokus på et af punkterne. Vi vælger derfor punktet P. Vi indsætter nu de kendte værdier i formlen. Vi starter med at indsætte P's y-værdi 16, hvorefter vores a-værdi 4 ganget med P's x-værdi 5 trækkes fra. Det kommer derfor til at lyde 16 minus 20, og vi finder på den måde b-værdien minus 4. Vi kan nu indsætte den udregnede a- og udregnede b-værdi i funktionsforskriften. Den endelige funktionsforskrift kommer derfor til at lyde y lige med 4 gange x minus. Udover eksponentiel og lineær vækst har vi også en vigtig type vækst, som kaldes potensvækst. Forskriften for potensfunktionen er y lige med b gange x i a, som vi også kan se her på skærmen, hvor y er vores afhængige variabel, og x er vores uafhængige variabel. A vil i denne kontekst være vores eksponent. Det vil sige, at b er en konstant, a er en konstant, og x og y er 2 variabler. Det kaldes en potensfunktion, fordi den er bestående af en potens, som er vores x i a, med en fast eksponent a. Derudover har vi en koefficient, som er b. På billedet ses en potensfunktion. Jeg vil nu vise, hvad a har betydning for grafen, hvilket jeg vil benytte en skyder til at gøre, hvor jeg regulerer på a-værdien.
Hvis a-værdien er under 0, kan vi se, at grafen smyger sig ned langs y-aksen og flader ud ved x-aksen. Bemærk, at den ikke ved nogen af akserne vil skære. Hvis a er lige med 0, er den konstant med y, vil y lige med b. Hvis den er over 0 og mindre end 1, kan vi se, at den ligger i en langsom bue, som flader ud ved x-aksen. Og her er den voksende, hvorimod hvis den var under 0, vil den være aftagende. Hvis den er 1, er det en lineær graf. Hvis a er over 1, vil det sige, at den fører sig i en bue op ad y-aksen. Og jo højere den er, jo tættere kommer den på y-aksen, og jo stejlere bliver den. B siger også noget om, hvordan grafen ser ud. Det er nemlig den værdi, der er på y-aksen, når x er lige med 1. For at aflæse b ud fra en graf, skal man altså gå ud af x-aksen, til man støder på 1, hvilket vi i det her tilfælde har gjort. Derefter kan du så gå op, og i det den skærer grafen, vil du finde din b-værdi ud fra y-aksen. I dette tilfælde vil det være 3. Hvis x vokser med en fast procent rx, så vokser y med en fast procent ry. Frem for hvor en eksponentiel vækst, så vil x vokse med tal, og y vil vokse med procent. Her vokser både x-aksen og y-aksen med procent. Hvis x ganges med kx lige med 1 plus rx, så ganges y med ky lige med 1 plus ry. For at finde en af disse ky eller kx, kan vi bruge vores ligning ky lige med kx i ate, eller kx lige med den ate rod af ky. Et eksempel på dette kunne være y lige med 5x i anden, hvor vi så skal finde vores ky-værdi, hvor vi så vil sige ky lige med kx i ate vil være 1,20 i anden, fordi at vores faste procent ud af x-aksen vil være 20%, og i og med at vi plusser det med 1, så vil det være 1,20 i anden, som er vores eksponent. Det vil give 1,44, og vi har nu vores ky-værdi, som er 44. Det vil sige, at vores y-værdi stiger med en fast procent på 44. Så skal vi så lave bevis for topunktsformlen, og det vi skal bevise er a er lige med log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1. Det gør vi så ved at vi har nogle punkter i koordinatsystemet. Først har vi punktet P, som er x, x1, y1, og så har vi Q, der er x2, y2. Og så indsætter vi de to koordinatsæt for punkterne i forskriften for den lineære funktion. Så vi har y i første er lige med b gange x1 i ane, og så y2 er lige med b gange x2 i ane. Så løser vi så ligningen ved at sætte dem over for hinanden. Så det kommer til at se sådan ud. y2 divideret med y1 er lige med b gange x2 i ane, divideret med b gange x1 i ane. Så fjerner vi så b, så det kommer til at stå y2 divideret med y1 er lige med x2 i ane, divideret med x1 i ane. Vi vil gerne have a væk fra x'erne, og det gør vi så med regnereglen, der hedder a i ente divideret med b i ente er lige med parentes a divideret med b parentes i ente. Så derfor får vi y2 divideret med y1 er lige med parentes x2 divideret med x1 og så i ane. Så sætter vi det hele i log, så det står log y2 divideret med y1 er lige med log x2 divideret med x1 og så i ane. Så vil vi gerne have a uden for parentesen, og det gør vi sådan her. Så der står log y2 divideret med y1 er lige med a gange log x2 divideret med x1. Så isolerer vi så a, og det gør vi så til sådan her ud. Og det er så a er lige med log y2 divideret med y1, og det er så divideret med x2 divideret med x1. Og det er så det samme som log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1. Og derved har vi bevist a i topunktsformlen.